efter ham, kom der. Trækker. Altså, Han kommer efter ham. ser du? What the fuck? Hvem er det, der bare skyder på mig lige pludselig? Er der ingen, der er så sød? Okay, Gren, jeg bliver lige Ja, skudt. det ved jeg godt. FIFA 2. Microphone muted. Okay. Det var ikke mig. Nej, skru op for det mic. Skru op for det mic. Nej. Der er du gang i dit dyr. Ja, der er han. Sinoxi. Jeg bryder da ikke med det der lærler død over ved huset. Så længe du kan selv gøre. Hvad? Så længe du kan selv gøre. Altså, jeg bliver der her. Det er jo klart, du bliver ved med at køre ind i mig, ikke? Så skal du bare tage at køre udenom. Tag sgu din mic op, eller er det løg faldet ned, nu som jeg ikke hører. Og kræfter så lys i stemmen. Ja, du har ikke nogen grund til at skyde for mig. Dude. Hvad er du gang i? Sound activated. Microphone activated. Kan du ikke bare... Kan du ikke bare lukke den, så kan du lige gå op, og så kan du sådan... Kan du bare... Men hvad er det, du snakker om? Det er ham, der er i gang med min vagt. Du kan bare droppe nu, og så kan du lige blive vagt, og så... Hej, Snoxy. Så Altså, husk at stå med den i han var ikke med i carjacket, dude. Han var ikke med i carjacket. Du har den der... Du har den der... Så er det fint nok. Jeg tror bare ikke, han sad i bilen. Det må du undskylde. Ham der, han siger ham der FIFA-tuggy, han sad i bilen. Bare tryk ER samtidig 2 gange. sådan noget. Eller sådan noget. Indtil du står i save. Indtil du står i save. Ja. Ja, du får lidt penge, men det er altså ikke lige så meget den her gang. Jamen, jeg selv. Ingenting her. Hvorfor skyder du Mikkel Sørensen? Hvad siger du? Jeg kan ikke høre dig. Mikrofonen er lav. Ja. Med lidt. Hello? Okay.